Tryg Politi er et samarbejde mellem dig og Nordsjællands Politi. Hvis vi har brug for din hjælp, modtager du en sms om, hvad du kan hjælpe med. Jeg får en sms fra politiet, hvor de efterlyser en bil. Jeg kommer kørende, pludselig ser jeg bilen. Jeg ringer straks til politiet og fortæller dem, hvor den er. Ved hjælp af oplysningerne fra Rasmus finder politiet bilen fyldt med tyvekoster. Nordsjællands Politi har brug for din hjælp. Tilmeld dig Tryg Politi på politi.dk/sms. Tak for hjælpen.